velkommen til den her video. I dag der skal I se en What I Eat in a Day, som jeg filmede her forleden. Og jeg vil egentlig ikke bruge for meget tid på at forklare den her lille intro, fordi I kommer også til at se det i videoen. Men jeg ved i hvert fald, at jeg lige skal have en lille disclaimer, og det er, at jeg er by no means veganer. Jeg ved godt, at veganer det er sådan en helt livsstil, og jeg er ikke veganer. Jeg er vegetar, og så spiser jeg hovedsageligt vegansk. Just to get that out of the way. Eller plantebaseret, vil man nok også sige. Så lad os egentlig bare gå i gang med videoen. Hey friends, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave sådan en What I Eat in a Day, og i dag er en lille smule anderledes end andre dage, fordi jeg holder nemlig min 19 års fødselsdag i dag. Jeg har først fødselsdag på torsdag den 30. marts, og i dag der er det lørdag den 25. eller sådan noget. Men i dag der får vi altså gæster, vi får hele min familie og vores Simone og sådan noget på besøg. Så jeg tænkte, at jeg vil vise jer, hvad det er, jeg spiser i dag. Jeg skal til at spise morgenmad nu, og vi er faktisk i gang med sådan noget lige rød op i huset og sådan noget forberedende mad til i aften. Så er jeg faktisk kommet igennem med, hvis man kan sige det sådan, at lave vegansk aftensmad. Så det bliver super sjovt. Vi skal introducere en masse i min familie til veganerlivet. Så på morgenmad tænker jeg, at vi skal have noget juice. Det her det er min yndlings med appelsin og gulerod. Min far han har varmet nogle boller til hele familien, så jeg tænker, at jeg skal have sådan en bolle her. Og så med det her og naturligt sådan noget plantesmør. Altså med rasp, kokos, shea og mandel. Okay friends, nu har jeg lige skåret en masse grøntsager til aftensmaden i aften, og jeg har lige spist en Oreo, og jeg ved ikke, jeg har Oreo i tænderne. Hvad der? Jeg har skåret en masse grøntsager, og vores gæster kommer allerede kl. 5, så jeg tror, jeg spiste morgenmad rimelig sådan sent, så jeg tror ikke, jeg lige spiser frokost, for jeg skal gerne gemme min appetit, fordi det kommer til at smage rigtig godt. Far glæder sig til veganermad, gør det ikke? Ja, jeg vil bare lige lave en lille update og sige, at spise en Oreo, jeg drikker et glas faktisk Kondi. And life's pretty good. Og jeg har fået en bums på kinden. Venner, nu er alle gæsterne kommet, inklusive Johnny. Jeg ved ikke, om I kan spotte hende. Hun sidder lige der. Og det var så min mor. Og lige nu der er vi i gang med at lave det sidste mad. Det er nemlig mig, der har madchancen. Det tror jeg, jeg har fortalt jer. Så Johnny og jeg, vi står på maden solo. Yes. Så vi har en spinatsalat. Du har lidt salat. Det er sådan noget bedre salat. Og så har vi sådan noget her. Noget der. Vi har sådan noget her. Hvad er det da? Friend. Friend. Hello. What do you think? So we have en taco skat, vi har en kartoffel, vi har noget brød, der er en buffet going on up there. Hi. Så friends, nu har vi spist aftensmad, og nu skal vi til at have dessert. Og til dessert, der har vi noget af det her naturlig is, som er sådan en du må da sige hej. Det er sådan en vegansk is, og vi har det med hindbærsmag, fordi det er min yndlings. Og så tænker jeg, så kan man tage det med noget kokosmel og noget blåbær ovenpå. Og så har min mor lavet en lagkage, fordi hun sagde, at lagkage hørte sig til, og jeg fik ikke lov at holde fødselsdag uden lagkage. Der er almindelig god gammeldags lagkage også. Og så er det sådan lidt der Earth Day i dag, så vi har slukket alt lyset, fordi det skal man bare mellem 9:30 og 9:30. Så vi har kun stadig en lys, og nu skal jeg prøve at se, om jeg kan åbne noget kokosmel. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Jeg håber sindssygt meget, I nød det, og nu nåede jeg ikke lige at vise jer, hvad jeg fik til dessert, men jeg siger jer, det smager rigtig, rigtig godt. Hvis I gerne vil se flere af de her What I Eat in a Days i fremtiden, så må I meget gerne give den her video et like, eller I må godt subscribe til min kanal. Og så må I ellers bare have det mega, mega godt, og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej!